Vi deltager i år, som vi gjorde sidste år, fordi vi jo er en virksomhed i en rivende udvikling, og vi har brug for mange nye hænder. Og det her, det er en god mulighed for at lære nye unge, både studerende, men også næsten færdigudlærte kandidater at kende. Det her, det er en meget bedre måde at møde kandidaterne for, frem for at skal sidde og sortere mellem nogle ansøgninger. Her, der finder man lynhurtigt ud af, hvordan kemien er, og hvordan, hvad kan folk, hvad kan man ikke. Man får spurgt om de rigtige spørgsmål, i stedet for at man sidder med 20 ansøgninger, skal vælge de 5 bedste ud, som skal til samtale. Her, der har man en bedre, meget bedre fornemmelse af, hvor man er henne i forhold til den del.